Hej, jeg er Signe Eriksen fra Skaberlyst, og det her det er fredagsvideoen. Det her om fredagen lige giver dig et lille tip til syning eller tilskæring, så hvis du har tid til at sy i weekenden, så får du lidt at arbejde med. Og det du skal arbejde med i den her weekend, hvis du har lyst til at hoppe ud i det, det er rundskårne nederdele, som sidder i taljen. Og det vi skal snakke om i den her video, det er hvorfor det er en rigtig god idé at få de her rundskårne nederdele sat helt op i taljen, sådan så de ikke sidder længere nede og hænger på hofterne, men faktisk er enten i din naturlige talje eller i hvert fald meget meget tæt på. Når vi laver rundskårne nederdele her på syværkstedet, så gør vi altså det, at vi klipper dem som et forstykke og et bagstykke, så vi har sidesømme, og så klipper vi dem på skrå, fordi så får vi det her rigtig fine fald i stoffet i underdelen. Og det er lidt svært at se her, når du kan se bunden af nederdelen, men jeg kan lige prøve at løfte ginen op her. Kan du forhåbentlig se, at stoffet nede i bunden, det falder rigtig fint og ensartet her på tværs af kroppen. Og det er det, de gør, de her rundskårne nederdele og underdele. De kan enten være meget, meget store med rigtig meget vidde, eller de kan være mere som den på ginen her, hvor de egentlig ikke er så store, hvor de minder måske lidt mere om en A-formet nederdel, men har et helt andet fald i stoffet, som gør, at de smyger sig mere omkring kroppen, fordi de er klippet på skrå, og har et mere ensartet fald og sådan svung ned i bunden af nederdelen, og det synes jeg er rigtig flot og klædeligt og feminint, og derfor foretrækker jeg oftest at lave en rundskåret nederdel, frem for at lave nogle af de andre typer, hvis jeg gerne vil have vidde i, selv hvis det kun er en lille smule vidde. Så den nederdel, der hænger her på ginen, det er en kvartsol, og det er ligesom det mindste, der giver mening at lave som de her rundskårne nederdele. Den jeg selv har på er en halvsol. Den er der lidt mere vidde i, og det er nok den, jeg laver oftest, og det er også den, de fleste af mine kursister har det godt i og føler sig tilpas i. Og så kan man lave en hel sol, hvor nederdelen kan komme helt op til taljen og stå ud, og så er det det ekstra stof, der ligesom falder ned. Og jo større en sol man laver, og jo mere stof der er i nederdelen, jo mere bølget vil den være hernede i bunden. Men princippet er det samme, når det er en rundskåret nederdel, at vi får de her bølger ensartet, når vi gør det, at vi syr sidesøm i og klipper forstykket til på skrå og bagstykket på skrå. Så ikke til fold. Vi klipper det på skrå, og så klipper vi det i enkelt lag, sådan så vi kan styre det, og så får vi de her flotte nederdele. Så det er grunden til, at vi laver de her rundskårne nederdele, fordi de simpelthen er flotte og feminine og nemme at have med at gøre, når man lige har luret, hvordan det skal vendes og hvordan mønstret det skal laves. Og det er der links under videoen herover i blogindlægget, eller så er de over. Der er i hvert fald links i blogindlægget, der hører med til den her video, til andre blogindlæg, hvor du kan lære at lave selve mønstret til de her rundskårne nederdele. Så i princippet kan du lave dem til at sidde, hvor du vil. Fordi du vælger det mål, hvor du gerne vil have taljen i nederdelen til at være. Det vælger du, når du laver mønstret. Men jeg vil stærkt anbefale dig, at du vælger at sætte dem i taljen eller meget tæt på taljen. Og det er der tre grunde til. Og den ene grund, det er, at hvis ikke du gør det, så kommer din nederdel simpelthen til at dreje rundt og flytte sig og bevæge sig i løbet af dagen. Og det kan blive rigtig irriterende. Den kan også komme til at tippe, fordi det der sker, det er, at den bliver forløst, og det hænger lidt sammen med grund nummer to, som vi kommer ind på lige om lidt. Men det der sker, det er, at den kan komme til sådan at tippe, sådan, så forstykket trækker frem, og bagstykket trækker op, og så bliver din taljelinje skæv, og det bliver den også nede i bunden. Og så mister du hele den her feminine balance i din nederdel. Så dels den tipper, dels den kommer til sådan at dreje rundt om kroppen, hvis ikke den sidder i taljen. Og det gør den, fordi i taljen, der er det jo vores smalleste sted på kroppen. Så der, her vil nederdelen sådan helt automatisk søge hen og sætte sig. Og det gælder uanset, om du syr en linding i, som jeg har gjort i de her nederdele, eller om du har en belægning, så er nederdelens smalleste sted er din talje, og den vil gerne hen til kroppens smalleste sted, som også er din talje. Og allerede fra taljen begynder vi sådan at gå ud. Og det betyder, at hvis du vil have nederdelen til at sidde længere nede, og den her nederdel er lidt for stor til ginen, så jeg kan lige tage en nål ud, og så kan jeg faktisk gøre det. Hvis du tænker, jeg laver den lidt større, for jeg vil gerne have den til at sidde lidt længere nede, og den så falder ned her, så sker der det, at den godt nok passer med kroppen hernede i det nederste, men så passer den ikke længere her i det øverste af linningen, fordi linningen er lige. Og så kommer der sådan et gap, og det kender du måske fra bukser,
der kan have sådan et gap her omme på ryggen, fordi linningen den er lige. Og især hvis de så er sænket og lavtallet, især lavtallet jeans, kommer til at have det her mellemrum imellem kroppen og bukserne, og især når du sætter dig ned. Det er det samme, der sker her i nederdelen, hvis du laver en rundskåret nederdel og ligesom trækker den ned eller laver den større, så den kommer til at passe længere ned. Og så er det kun ligesom den ene kant, der kommer til at passe med kroppen, og det betyder så, at den kommer til at dreje rundt og rokere, fordi den ikke er stram nok. Løsningen på det, det er selvfølgelig at lave den stram nok, men så kommer der et andet problem. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan illustrere det her med målebåndet. Hvis vi siger, at målebåndet her er min linning, så vil jeg gerne have den op i min talje, som jeg har med min egen her, og så vil jeg gerne have den til at sidde så tæt, at jeg kan godt bevæge den, men det er ikke sådan, at den rokerer rundt af sig selv. Hvis jeg bevæger mig, så følger målebåndet her med, og min linning følger med, og det vil sige, at nederdelen bliver siddende, der hvor jeg gerne vil have den til at sidde hele dagen lang. Hvis nu jeg gør samme trick, men længere nede, og har målebåndet i samme stramhed, som jeg havde det op i taljen, så når jeg begynder at flytte mig, så begynder det at rokere. Og så begynder det at lave den her skævhed. Og det gør det altså i løbet af dagen, fordi man bevæger sig på mange forskellige måder. Så begynder det her at hoppe op, fordi det gerne vil være heroppe i taljen. Der er bedre plads. Det kan bedre være her, end det kan blive siddende hernede. Så for at undgå det, så strammer jeg det til og laver den strammere. Så kan den ikke gøre det. Så kan jeg igen bevæge mig, som jeg vil, uden at nederdelen, vi skulle næsten have noget musik og danse lidt her. Så kan jeg igen bevæge mig, som jeg vil, uden at nederdelen den skøjter rundt og ligesom har sit eget liv. Men det, der sker, måske har du lagt mærke til det, det er, at hvis jeg strammer den ind længere ned end min talje, at der sker sådan set det samme i taljen, men der behøver jeg ikke at stramme helt så meget ind, så får jeg sådan en bule her. Det er det, der på engelsk hedder en muffin top. Og det er det, mange danske kvinder bare kalder en delle. Men det er det i virkeligheden ikke. Det er i virkeligheden fordi, og den kommer især i jeans, men det sker også, hvis du laver de her faste linninger og sætter dem ned og sætter dem stramt nok ind til, at din nederdel faktisk bliver siddende i løbet af dagen, så sker der også det her. Og det er selvfølgelig fordi, at linningen så kommer til at bore sig ind i det fedt, der sidder her rundt om maven, hvis du har sådan noget. Hvis ikke du har en polstring her, så gør det faktisk alligevel. Fordi vi er bløde i maveregionen, og hvis du skal have det til at sidde fuldstændig, hvis du skal have din nederdel til at sidde fast, så den ikke begynder at skøjte rundt, men med en fast linning, som sidder længere nede, så er du nødt til at stramme den til. Og så sker det her. Så det har egentlig ikke noget at gøre med, hvor tyk man er. Det har noget at gøre med, at man placerer noget lige længere nede på kroppen, hvor kroppen ikke er lige, og så er man nødt til at stramme ind, så kroppen bliver lige. Og det, der så ligesom giver kurverne og rundingerne, det er vores fedt og vores hud, det bliver bare skubbet til side. Og så får man den her. Så det kan ikke være anderledes, det er en konsekvens af det. Men det slipper man for ved at placere linningen i taljen, hvor kroppen ligesom er gearet til, at her kan vi godt have noget til at sidde en lille smule tættere, uden at det giver de der kæmpe buler, som det gør, hvis vi vil have det til at sidde ind længere nede på kroppen. Det er nemlig sådan, at de fleste af os er lige, så den ikke kun i et punkt præcis der, men i et stykke. Så de fleste af os har en 2-4 cm at gøre godt med i taljen, hvor vi kan placere de her linninger. Og det betyder, at vi ikke behøver at stramme helt så meget til, for at få en nederdel til at blive siddende i taljen, som vi gør for at få en nederdel til at blive siddende længere ned på kroppen. Giver det en bule? Muligvis. En lille bit, og nu har jeg en ledning her siddende inde under trøjet. Ja, det giver en lille bitte bule, og når man bevæger sig, så vil linningen også komme til med tiden og give sig lidt her i den øverste kant. Og ja, når stoffet er blødt, og man har en mave, og der sidder et par strømpebukser nedenunder, så får man også en bule
der. Men sådan er det, og det er en del af kroppen. Og jeg har det fint med det, og det er selvfølgelig også et spørgsmål om, man har det okay med det, hvis man er lidt blød omkring maven. Og det har altså ikke nødvendigvis noget med størrelse at gøre. Det kan være i de store størrelser, hvor man jo typisk er lidt blødere, men det kan også være i de helt små størrelser, hvor man for eksempel, hvis man har fået et barn eller to, er lidt blød lige midt på maven. Ja, det er vi. Vi er kvinder. Vi har levet liv. Jeg synes, men det er selvfølgelig bare min holdning, at det er helt fint, og sådan er det, og vil til enhver tid foretrække at have nederdelene siddende i taljen, til trods for, at ja, så er der en lille bitte bule, inden jeg vil gemme mig væk. Det er selvfølgelig en smagssag. Yes. Men det der sker, når vi sætter en nederdel i taljen, vores rigtige, naturlige talje, det er, at vi får vores talje markeret, og vi får faktisk en hel masse talje for ærene. Fordi at vi får markeret det smalleste sted på kroppen, og især når vi så har vidde i nederdelen, så får vi den her timeglas, især hvis vi også begynder at lege med overdelene, at der begynder at ske noget heroppe, så vi ikke bare sådan bliver helt lige og ensartet. Så begynder vi at få det her timeglas, som er det, de fleste går efter, som er det, vi sådan kollektivt har valgt, er pænt og feminint. Så vi får en feminin markeret talje for ærene ved at have nederdelen siddende i taljen. Det, der så sker, hvis man nu for eksempel dels flytter den ned, eller for eksempel gør det ved at tage en bluse ud over. Prøv lige at hive den ud over her. Det er, så flytter vi den linje længere ned på vores hofter, for eksempel. Og så skubber vi til proportionerne. Og så bliver vi længere i overkroppen og mere firkantet, og især hvis det ikke er, nu er det her en tætsiddende t-shirt, men hvis det er noget sådan mere løst og boxy, så bliver vi bare meget, meget, meget firkantet. Så den der fine talje, som linningen den giver, og som det giver at have den her rundskårne nederdel i taljen, den forsvinder, hvis vi ikke har den i taljen, men hvis vi sætter den længere ned, eller hvis vi sådan styler den længere ned ved at have en hel masse ud over de her rundskårne nederdele. Så det er de tre grunde til, at jeg synes, at de her rundskårne nederdele skal have lov til at være placeret i taljen. Du slipper for, at de rutscher rundt om kroppen, at de tipper rundt. Du slipper for den her muffin top, som du får, hvis du vil have nederdelen til at blive siddende, men have den siddende længere ned. Og tre, du får simpelthen den her talje for ærene ved at placere din nederdel i taljen. Så uanset hvordan du har det med din talje og din mave, jeg ved godt, at noget af det her for nogen er sådan meget ømtåligt at vise sig frem og vise sin talje. Men uanset hvordan du har det med det lige nu, så håber jeg, at du vil give det en chance og prøve at lave en nederdel, der faktisk sidder i taljen, fordi til langt, langt, langt de fleste, så er det med til at fremhæve taljen, og man kommer til at se slankere og mere feminin og mere taljeret ud, bare ved at have nederdelen siddende der. Så jeg håber, du vil give det en chance, og jeg håber også, du vil give de her rundskårne nederdelen en chance, hvis ikke du har hoppet på dem endnu, fordi de er også med til at understrege det feminine med de her bølger nede i bunden af nederdelen og stoffet. Så god fornøjelse med det, og tusind tak, fordi du kiggede med. Vi ses igen i næste fredagsvideo.